Cotte de Luxe er en salon, som ligger på Banegårdspladsen, lige ved siden af Konsul Solcenter. Forholdsvis nystartet, lægger meget vægt på rolige omgivelser, at kunden får det hår, der passer til hende eller ham. Går meget ind i en dialog om, hvad de kunne bruge, og hvordan deres hverdag er, hvor meget tid de har til at sætte deres hår. Typisk så har folk meget travlt i dag. De vil gerne have noget, der er nemt, som de ikke skal gøre ret meget ved. Det er sådan det, jeg prøver at bestræbe mig på at lave noget, som folk nemt kan sætte. Folk har booket tid online, kommer ind, og vi snakker om, hvordan frisøren skal være. Og hvis folk skal ønske det, så kan de få vasket håret. Og så går man så tilbage til pladsen og får så klippet frisøren og får fortalt, hvordan de også kan sætte frisøren derhjemme. Og blive rådgivet om, hvad produkter der vil være godt at bruge også. Jeg kan godt lide at blive klippet hernede ved Cotte de Luxe, fordi at det er lyse omgivelser og venlig betjening og altid frisk kaffe på kanden og en god betjening. Jeg har haft nogle rigtig gode oplevelser nedefra, hvor jeg kom hjem, og at min datter og forlovede har sagt, at ej, nu ser du altså rigtig godt ud. Det er dejligt. Det er vigtigt, hvis man har fået en farve for eksempel, at man så vedligeholder den derhjemme ved at bruge en god shampoo, hvor de rigtige plejestoffer er i, sådan at farven bliver bevaret længst muligt. Mette, hun er god til at tolke folk og aflæse folk, hvad type man er, og sådan, hvad humør man er i, om man nu er til det super smarte, eller man skal have festfrisyrer, eller det skal være vinterfrisyrer, eller sommerfrisyrer, eller at nu skal man altså til det helt store bryllup, hvordan ens hår så skal sidde. Hun er rigtig dygtig til at aflæse folk. Der er nogen, der siger, at mænd ikke skal have farvet hår, men man kan bruge nogle afdæmpede farver. Hvis for eksempel man er ved at have lidt grå hår i siderne, jamen så lige en, der måske ikke dækker helt, men lige giver det der, at man får lidt glans, og man ikke ser det grå så meget. Der er jo nogen, der ikke synes, det er så dejligt. Min første gangs oplevelse, da jeg kom ind i salon, at det var meget lys og åben, og meget, man blev taget venligt imod. Vi ligger her ved siden af Konsul Solcenter, og mine kunder kan bruge det enten lige før de har tid, eller hvis folk gerne vil have hårkur i, så kan de komme ud og få en sol imens. Og så også selvfølgelig bagefter, hvis det er inden de skal hjem, så er det også meget nemt lige at tage en sol. Man skal ikke ud af bygningen, man skal bare lige uden for døren, så er man i solen. Det er meget trygt sted at tage sol. Det er voice guide styret. Den aktiveres ikke før, at man har puttet penge i, og så åbner døren, ellers så er der låst ind til kabinen. Hvis man skal booke en tid, skal man gå ind på min hjemmeside, og under book din tid går man ind og klikker på book tiden. Der kommer en sms med en kode, man trykker ind, og så kører det efter anvisning inde på hjemmesiden. Man får en mail dagen før man skal til frisøren, og 3 timer før får man en sms.